Hej, det er Charlotte K. fra www.bykaae.dk. Vi snakker om regnbuefarver i den her uge, og vi har allerede været inde og se på, hvad der sker, når man tilsætter hvid og når man tilsætter grå. Og i dag der har vi tilsat vores regnbuefarver en fin brun. Og I kan se, der sker præcis det samme her med den brune, som der skete med den grå. Det er, at farverne, de er helt klart tydelige, men de dør lidt. Så hvis farverne ikke havde været så klare, så havde de faktisk måske været meget svære at se. Af de brune, der er der en del at vælge imellem. Og jeg har også valgt at arbejde med den her 203. Så hvis jeg havde valgt en af de mere mørke, for eksempel den her 975, så er jeg ret sikker på, at mønstret det havde stået mere tydeligt frem, og at farverne de havde fået lidt mere liv. Hvis man er til det mere dæmpede udtryk, når man arbejder med så klare farver, så er det helt klart, at man skal vælge at tilsætte enten noget grå, som vi gjorde i går, eller noget brunt, som vi har gjort i dag. I morgen der skal vi se lidt på, hvad der sker, når man tilsætter sort. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej hej.